Hej Jørgen. Hej Sofie. Hej Hans og Mads. Lad os gå indenfor. Okay Frederik, farvel mor. Hej. Se min lille legetøj. Hvor har du fået den hen? Ej, jeg vil også have en. Jeg fik den til min fødselsdag, men vi kan godt lege nu. Han finder aldrig ud af, at det var mig. Hvor er mit legetøj? Men har du taget det? Næh. Okay, Frederik er lidt ked af det. I burde nok gå hjem. Okay Hans, vi går. Okay, jeg kommer lige om 1 minut. Hans, du kan ikke bare tage Frederiks legetøj. Jeg fandt det i dit værelse. Du bliver nødt til at tage tilbage. Du er i store problemer. Undskyld, jeg tror det er legetøj. Hvorfor gjorde du den? Jeg er meget skuffet. Jeg håber, du har lært, at det er rigtig dårligt at stjæle og lyve. Du gør din ven rigtig ked af det, og du skal aldrig gøre det igen. Okay mor!